CMS-systemet Javas indeholder en integreret design editor, som er det værktøj, du skal bruge til at udvikle, redigere eller skifte dit webdesign. For at benytte design editoren skal du gøre følgende. Klik på punktet Design Editor i navigationskolonnen i venstre side. Design editoren åbnes. Hvis du vil redigere designet for et bestemt brugertema, foregår det med designpaletten, som er placeret under menuen Rediger tema i design editoren. Klik på et brugertema og tryk på knappen Rediger under afsnittet Rediger tema. Menuen Rediger tema åbnes. For at aktivere designpaletten skal du gøre følgende. Klik på knappen Åbn designpalette i nederste højre hjørne af skærmen. Designpaletten åbnes. Teknisk set så indeholder designpaletten 37 forskellige CSS-egenskaber, baseret på de gældende standarder, som du selv kan indsætte værdier for i de tilhørende formularfelter. Disse 37 CSS-egenskaber kan redigeres unikt på 75 forskellige elementer i dit webdesign, hvilket giver dig i alt 2775 kombinationsmuligheder for at skabe dit helt eget unikke design. Selvom du ikke ved, hvad CSS-egenskaber er for noget, er der ingen grund til panik. Alle tekniske aspekter af processen foregår skjult i baggrunden. Det eneste, du skal forholde dig til, er brugerfladen på designpaletten, som præsenterer dig for en række prædefinerede egenskaber og værdier, som du kan vælge imellem. Du kan derfor bare prøve dig frem og eksperimentere med valgmulighederne og se, hvilket resultat det skaber i dit webdesign. Bag designpaletten ser du en testvisning af dit website. Hver gang du ændrer en værdi i designpaletten, opdateres testvisningen automatisk, så du kan se ændringen med det samme. Du kan navigere rundt i testvisningen af dit website på samme måde, som du gør i websitets offentlige del. Du kan gå til kategori 1, kategori 2 og tilbage til forsiden. Designpaletten kan trækkes rundt inden for redigeringsvinduet og placeres, så den ikke risikerer at dække for det område, du er i gang med at redigere. Du flytter designpaletten ved at placere cursoren på øverste titelbar. Hold venstre museknap nede, mens du trækker designpaletten til en ny placering. Hvis du sidder ved en computer med en lavere skærmopløsning, kan designpaletten risikere at fylde så meget af dit skærmareal, at den ikke kan placeres, så du samtidig kan se dine designændringer i testvisningen bagved. Designpaletten kan derfor folde sammen, hvis du har behov for mere plads. I højre side af den øverste titelbar er der en lille pil. Tryk på pilen for at klappe designpaletten sammen eller folde den ud igen. Alternativt kan det være en fordel at åbne et ekstra faneblad i din browser, hvor du kan indlæse den offentlige del af dit website. Hver gang du ønsker at se dine seneste ændringer, kan du gå til dette faneblad og opdatere siden. Endelig kan du også lukke designpaletten ved at trykke på krydset i den øverste titelbar. Du åbner designpaletten igen ved at trykke på knappen Åbn designpalette. Før du kan redigere et element i dit webdesign, skal du vælge det område og element samt den CSS-gruppe, du ønsker at redigere. Start med at vælge et område af dit webdesign. Fra drop-down-menuen vælg område. Alle områder af dit webdesign findes i denne menu. Nogle områder er placeret inde i andre områder. Dette er illustreret ved en indrykning i forhold til det overliggende punkt. Websiden er det område, der rammer hele dit webdesign ind. Alle andre områder er placeret inde i dette element. Sidehovedet er det øverst placerede element på dit website. Det er her, du typisk placerer logo og andre grafiske elementer, der identificerer dit design. Topmenuen er placeret under sidehovedet og indeholder din hovednavigationsmenu, det vil sige knapper for de kategorier, du har oprettet under menuen websider. Indholdsområdet er placeret under topmenuen og indeholder alt det indhold, du har oprettet på dit website. Venstre kolonne, midterste kolonne og højre kolonne er placeret inde i dette indholdsområde.
Venstre kolonne indeholder din undermenu, det vil sige en liste over de sider og undersider, du har oprettet under de enkelte kategorier på topmenuen. Midterste kolonne indeholder det primære indhold på dit website, f.eks. artikler med billeder og andet. Højre kolonne kan i princippet indeholde de samme elementer som den midterste kolonne. Dog vil det typisk være mest hensigtsmæssigt at placere noget sekundært indhold i denne kolonne. Sidefoden er placeret nederst på siden og indeholder som udgangspunkt dine adresseoplysninger, men kan ved hjælp af udvidet funktionalitet indeholde andre elementer, f.eks. et sitemap. Når du har valgt et område, skal du vælge et element fra drop-down-menuen Vælg element. De elementer, der er tilgængelige i menuen Vælg element, vil variere efter det valgte område. Vælger du f.eks. midterste kolonne fra menuen Vælg område, vil der være en masse valgmuligheder tilgængelige. For eksempel indstillingsmuligheder for overskrifter, brødtekst, lister, links, billeder osv. For at vise dette vælger jeg midterste kolonne og har nu adgang til elementer som overskrifter, brødtekst, links, billeder, lister og andet. Vælg til sidst den gruppe af CSS-egenskaber, du ønsker at redigere. Gruppen tekst indeholder indstillingsmuligheder for tekst for det valgte element. Gruppen background indeholder indstillingsmuligheder for baggrunden for det valgte element. Gruppen borders indeholder indstillingsmuligheder for kanter for det valgte element. Gruppen padding og margin indeholder indstillingsmuligheder for udvendig og indvendig margin for det valgte element. Gruppen lists indeholder indstillingsmuligheder for lister for det valgte element. Gruppen tables indeholder indstillingsmuligheder for tabeller for det valgte element. Gruppen positions indeholder indstillingsmuligheder for positionering for det valgte element. Og endelig er der gruppen CSS3, som indeholder indstillingsmuligheder for en række af de nye CSS3-egenskaber for det valgte element. Vi har valgt at benytte de korrekte engelske betegnelser i stedet for at oversætte dem til dansk. Det skyldes dels, at mange af dem er svære at oversætte, men skyldes også det faktum, at du nemmere kan finde information om dem på internettet, hvis du har lyst til at få et nærmere kendskab til dem. I denne tutorial vil jeg blot vise et enkelt eksempel på redigering af webdesignet. Jeg vil vise, hvordan du ændrer baggrundsfarven på websitet. For at gøre dette, vælger jeg området Websiden fra drop-down-menuen Vælg område. Derefter vælger jeg baggrundlag 1 fra elementmenuen. Baggrundlag 1 er det randområde, der er placeret omkring dit website. Vælg dernæst CSS-gruppen Background. Placer cursoren i feltet Color. Når du gør det, aktiveres farvevælgeren automatisk. For at ændre farve, kan du trække skyderen til den ønskede farve. Bemærk, at farven ændres i området herover. Du kan også skrive hexadecimaltallet ind for den farve, du ønsker. I eksemplet her bruger jeg skyderen til at trække mig over til en position, hvor jeg vælger en mørkere grå end den grå, der eksisterer i randområdet allerede. Jeg afslutter ved at trykke på knappen Gem. Den valgte farve overføres til formularfeltet i designpaletten. Dine ændringer gemmes automatisk, når du placerer din cursor et andet sted på skærmen. Bemærk, at din nye baggrundsfarve kan ses i testvisningen bag designpaletten. Når du ændrer en værdi i et af formularfelterne, så gemmes dine ændringer automatisk. Skulle du være i tvivl, kan du dog benytte Gem-knappen, som findes under hver eneste CSS-gruppe. Klik eventuelt på fanebladet, der indeholder websitets offentlige del, for at kontrollere, at din designændring er slået igennem. Husk at opdatere siden enten på pileikonet eller brug
Genvejstasten F5. Ændringen er gemt. Bemærk, at hvis du vil offentliggøre din designændring, skal du genaktivere det aktuelle brugertema under menuen Vælg tema. Gå til menuen Vælg tema. Klik på et brugertema og klik på knappen Aktiver under afsnittet Aktiver tema. Dine designændringer er aktiveret og dermed synlige for offentligheden. Luk designeditoren ved at klikke på krydset i øverste højre hjørne. Hvis du har glemt at aktivere dit tema, får du igen muligheden. Klik på knappen Aktiver for at aktivere dit tema. Designeditoren er lukket.